ting og sætte ting op og lave mange praktiske ting. Ikke? Også John, han var der lige sådan op, men altså okay. Han kommer igen. For der er det. Så er der dessert her. Det må I sådan til at spise. Så er der nogle ostepølser og almindelige pølser, I selv kan lave lidt af. Og det må blive regnvejr eller tørvejr. I må selv bestemme. Men det er bare velkommen til. Og så er der nogenlunde delt op i borde. De døve skal helt dernede, og dem med god hørelse skal sidde her. Okay. Ikke? Det er tættest på musik. Prøv. Det er bare stille og roligt. Værsgo og selvbetjening med vin og øl og alt det der. Hvad siger du? Det er ikke den samme, man kan det hver gang. Ja! Ja! Færdig! Så er det sammen. Ny runde igen. Ja! Okay. Dem, der vinder, bliver bullet. Ja, det er ikke lidt udsat, men det er sådan lidt det modsatte. I skal ud og være med, så kan vi sidde og se på. Tom, du får styringen. Du bliver nødt til at vise, hvordan man gør. Men er ikke dem, der vinder? Den skal også gå. Dem, der er den eneste grund, der handler om at runde selv. Så går det bare, ikke? Så kan du gå ud og vise, hvordan det gør. Det er ikke min opgave, må du have, hvis du skal have. Hvis du er stiv, så kører hun jo hjem. Så ringer hun efter en taxa. Det kan jeg godt love dig. Hun har ikke holdt det ved lige, hva'? Og vi skal holde det lige, så når der er relationer. Hun har ude og ikke ret over det. Vi kørte bare ikke det noget, der var med bilerne. Jeg har fået mig ikke. Det er to hold. Der er et hold, der starter med kassen. Men dem, der bliver plads. Er det ikke det, som er kassen? Jo. Det hold, der kaster kassen. Hvad er kassen? Det er andet hold. Hvad så med det? Hvor er I dårlige, Andreas, man? I gør jer bare dårligt, gør jer. Og så det hold. Ja. Og I har bundet jeres, ikke? Kom i gang! Totalt Alex, er du på deres? På højeste niveau. Hvad er Mathias? Mathias? Skal du være med igen, eller hvad? Igen? Ja, igen. Martin, ind og hente. Jeg tager det pause, tror jeg lige, ikke? Selvfølgelig kan han det. Første tur, der er færdig. Det er frivillig hen. Skal vi ikke prøve, hvem der bliver hurtigst bunden, når det var? Det vil vi ikke gøre. Ja, men det er også Hvor skal jeg stå hen? så til kassen også en til kassen. Men hallo, vi skal have en til. Heller ikke, det håber jeg. Alex! Thomas! Alex! Thomas! En eller anden derovre, vi skal have en mere. Mangler en til, kom nu. Søstrik, Thomas! Ellers må det blive en af pigerne. Det går med, Thomas! Ja, kom så, Mr. Karat. Det er vores tur til at starte. Vi tabte. Ja, vi startede før, og vi tabte.
Jeg har så ikke fundet ud af, hvad det er gode. Jeg ved ikke noget, der er hurtigt. Jeg offrer mig så. Og så drejer man rundt ind til pegefingeren, der skåret af. Ja, det er ret hurtigt. Eller så det vi kan tage ud af. Det kunne jeg sådan set godt bruge til et kulturprojekt. Jeg forstår simpelthen ikke. Det er godt forkert foretegn, det der. Hvad siger du, Fem? Nej, han er slet ikke med. Det er ikke vores problem. Eller jo, det er det ikke. John! Det er sådan, du plejer at gøre. Det skal være noget mindst. Det der egentlig, det der holder ikke af ret. Det begynder jeg ikke at være. Der er ikke nogen, der kan ramme mig. Når flasken er væltet, og det er jer, der har kastet, så må du drikke. Ja, nu er det. Kom. Godt, jeg er ikke været med. Der er noget galt med foretegn. Vil du gøre med igen? Jeg skal ikke invitere med. Længere op mod jer. Jeg tænkte på, at jeg kan være med, så kan jeg vise, hvor hurtigt jeg kan bunde den her kaffe. Gælder det om at undgå, jeg har ikke forstået det endnu, gælder det om at undgå at ramme den der flaske? Det gælder om at undgå hurtigt. Alle drikker! Ja, så drikker alle idioter. Er det ude i vejen, mand? Kalder I mig? Stop. Stop. Jeg skal tilbage først. Ude mig i vejen. Flasken ligger ned. Alex, kom så. Så Alex! Kom nu. Det er sejt. Fuck ja. Du kan gøre det. Fuck dig. Kom nu. Alex. Og så er vi på de 3 år. Spændende her, Alex. 4 år, Alex. Alex, det vandt. Til at tage Tom af efter dig.
Var ikke hurtigt nok, Alex? Du var mere på damer. Det er fint, Alexander. Godt klaret. Han bliver jo 18 år. Så er det Det er en af de hårde, Alex. Det er ikke mig, det går ud over. anden gang 2. Fucking nice. Og hvis du vælter vores øltårn, så skal du bunden. Alle tager på en gang. Ja, hvad skal til? Åh, nej. Godt det. Kan vi ikke få den gang til den her hipporat? Er ikke en af de steder, hvor man trykker på? Hvad? Åh, nej. Alexander, der står en balje. På video, det kunne Der er kun 8 tilbage.